Så er det igen blevet tid til at byde velkommen til Papstinenser, din podcast om brætspil. Din studievært er Christian Bach Petersen. Velkommen til Papstinenser, din podcast om moderne bræt- og kortspil, præsenteret samarbejde med papsko.dk, hvor du kan finde nyheder, anmeldelser, artikler og anbefalinger, alt sammen om brætspil. Mit navn er Christian Bach Petersen, og i dag der skal jeg snakke om et sprit nyt brætspil, faktisk kortspil på det danske marked, og vi har tidligere i Papstinenser snakket om IP'er og sådan spil, der er koblet op på andre medier og kendte ting. Og i Danmark, når det kommer til krimier, så fås det nok ikke meget større end den forfatter, der hedder Jussi Adler Olsen. Og i hans univers, der kommer der nu et brætspil, og Hans-Peter Hartsten, det er dig, der har designet spillet. Velkommen til Papstinenser. Tak skal du have. Jeg har glædet mig meget til at snakke med dig, Christian. Yes, og jeg har glædet mig meget til at høre, hvordan man udvikler et spil, som er bonget op på en bogserie, som har solgt, du nævnte lige før, inden vi startede, 40 millioner worldwide. I 52 lande. Ja, så hvis bare man kan få 10% dem til at spille brætspillet også, så er man, godt kørende. Ja. Ja. Nå, men Hans-Peter, inden vi går videre til at kigge på Projekt Q og den første ligesom sag i det her brætspil, som du har fundet på, kan du så ikke lige ridse op? Kommer du fra et hjem med Matador, og hvordan er din brætspils baggrund? Jo, men den er lang. Mit første spil lavede jeg, da jeg var 7, sammen med min storebror. Og det var sådan et skattejagt, gå rundt i kanten af pladen, samle udstyrskort og sejle ind til en skatteø. Det var prægtigt. Og så var jeg ligesom hooked. Altså jeg kommer fra sådan et kunstnerhjem, som er fyldt med billedkunstnere, korsangere, musikere, forfattere, og det har været en ren fest. Men altså jeg fandt jo mit medie i spil. Så det var et af de steder, hvor jeg kunne få mine forældres opmærksomhed. Og det gjorde vel bare, at jeg var hooked lige fra starten. Ja, altså på brætspil. Fordi jeg nævnte for dig før, jeg kender jo dit navn fra live-rollespilsmiljøet, så der har du også været. Så er der noget spil, hvor du ikke allerede har fingrene i? Altså jeg har aldrig lavet computerspil. Nej, okay. Jeg har selvfølgelig spillet dem, men jeg har aldrig lavet dem. Nej. Men ellers har jeg lavet omkring 200 spil. Okay. Og det er mange. Det må man sige. Og hvor mange af dem er så er kommet sådan til et udgivelsesniveau, som matcher det seneste her? Ingen. Ingen? Nej, ingen. Og nu tænker du, han bare sidder hjemme i sit værelse fundet på, og det er ikke tilfældet. Nej. Altså, min spilkarriere er sådan, at jeg har bygget de her linksspil. Så hvis I kender Copenhagen Game Lab, eller Works, eller den type virksomheder, så er det den type spil, jeg har lavet. Og der har jeg lavet omkring 100. Okay. Så det her med at producere og få lavet grafik, jeg har grafikker, jeg har art directors og tegner og sådan noget, helt baglandet var ligesom sat op, da jeg gik i gang. Okay. Ellers havde jeg ikke ture. Nej. Og så, når du sidder der, så hvad laver du i dag? Jeg ved, når du tidligere har arbejdet professionelt med det her med læringsspil. Hvor sidder du hen i dag? Men altså, jeg har sådan 2-3 spor gennem livet, der har fulgt mig. Jeg har haft omkring 30 forskellige jobs. Og mit aller første job, det var som ungdomsskolelærer i rollespil. Perfekt. Det er et godt sted at starte. Ja, er det ikke? Jo, jeg har også været der. Og jeg blev så også i live-rollespil. Og på et eller andet tidspunkt fandt jeg ud af, hey, det her, det kan man leve af. Så jeg lå og kørte en 3-4 dage om ugen som ungdomsskoleunderviser. Og et af de fag, jeg faldt over, det var brætspilsdesign. Ja. For er der noget, der er fedt, så er det at lave brætspil på ungdomsskolen. Det er virkelig fedt. Ja. Og hvor langt tilbage er vi her? Altså, fordi man kan sige, spildesign er blevet en kæmpe stor ting, og jeg ved, der er mange, der også arbejder med det. Jeg også på yngre niveauer, men altså, jeg tænker ikke, det er inden for de sidste 5 år. Nej, vi er tilbage i 98. Ja, okay. Altså, vi er tilbage der, hvor jeg har en første udgave af Twilight Imperium. Ja. Det er så lang tid, vi er tilbage. Okay. Fordi der tænker jeg, der har brætspilsdesign, eller ikke været sådan, der har det ikke været sådan en ting, som har været sådan bredt ude, som jeg tænker, det trods alt er blevet i dag. Nej, altså. Det var absolut niche. Ja. Altså, der var meget, meget få spil, og de var... Altså, de var fringe. Nu hørte vi jo Christian her for ikke så længe siden fortælle om, hvor mange eksemplarer, der blev lavet i den der første edition. Ikke? Ja. Men den ene af dem fandt altså vej til mig. Og jeg havde sådan en samling på 150-200 af de her collector games. Ja. Og gradvist gennem tiden, i takt med, at der er kommet flere og flere børn og mere arbejde, jamen, så har jeg simpelthen ikke suppleret min samling op, fordi i takt med, at spil i det hele taget er blevet mere populært ude i verden,
jamen så har alle mine venner jo overhalet mig. Så min kæmpe, enorme samling på 150 spil, den er jo... den er ikke så stor, men den er til gengæld vintage. Ja, ja, det kører vi med. Altså, jeg har så til gengæld kompenseret ved at bygge en samling af første versions prototyper. Ah. Så, og det er fedt. Fordi der er jo et stærkt brætspilsdesignmiljø i Danmark. Og mine tre yndlings, det er, at jeg har en første version af første prototype af Flammen Rouge. Ja, godt sted at. Og jeg har en første version af første prototype af Magic Maze. Ja. Og jeg har en første version af første prototype af Rogue Angel, som Emil har lavet. Yes. Ved du hvad, som dedikeret samler, så elsker jeg konceptet omkring eksklusive første udgaver af prototyper. Det er, altså, de mennesker, du viser, som bliver imponeret, dem ved du, det er dine bedste venner. Det er mega. Ellers er det nemt at lave den, det ved jeg ikke. Ja, det kan også være. Okay. Men som sagt, du har en masse spildesign, du har prøvet ting af i et professionelt virke omkring, sådan ligesom hvad der fungerer, når man sidder og har mennesker til at skulle lave ting omkring brætspil. Hvordan er ideen omkring projekt Q opstået? Hvor langt er det tilbage? Og så kan du måske sådan lige fortælle, hvor inspirationen kommer fra. Fordi hvilken type spil er det? For at forstå spillet om projekt Q, skal man starte et lidt andet sted. Okay. Vi var tre venner, der havde startet en virksomhed, der hed Game Tools. Yes. Og da jeg kom ud af den, sådan lidt snublende, der var Kickstarter ved at blive stort. Så jeg snakkede med Mads Brynum og Asger Sams Granerod, om kunne man lave et firma, der gik på Kickstarter. Og hvis vi havde gjort det, så havde vi nok haft et fremragende firma i dag, men det gjorde vi ikke. I stedet for, så gik jeg videre og begyndte at lave freelance læringsspil. Og på et tidspunkt, der tænkte jeg, det her, det går ikke. Jeg kan ikke blive ved med at bygge ting op selv. Jeg bliver nødt til at finde et hul i markedet. Og så kiggede jeg ud over markedet, og vi er tilbage i 2016. Og så drak jeg en øl med Thomas Wiegel, og så sagde han, HB, hør her, jeg har engang spillet et vildt fedt spil, som hed How to Host a Murderer. Ja. Og så tænkte jeg, ja, det var faktisk ret fedt, men det var også håbløst gammeldags. Kunne man ikke lave noget, der var meget federe? Så noget med, at man får tre retter, og så opklarer man et mord. Yes. Og det var egentlig før Exit slog igennem der i 2016. Så hvis jeg bare havde gjort det, så var det nok gået fint. Men det gjorde jeg så heller ikke. Det gik op for mig, at det her handlede ikke om at bygge et godt spil. Det handlede om at lave et salgbart spil. Ja. Og da det først gik op for mig, så handlede det egentlig bare om at track baglæns. Hvis man virkelig gerne vil ramme et solidt marked, så skal man ramme et sted, hvor der er mange mennesker og ikke er nogen konkurrenter. Og det, hvor der er rigtig, rigtig mange mennesker i dag, det er på de store brands. Og hvad har vi i Danmark, som er det største brand? Inden for bøger er det jo nok Jussi Adler Olsen og hans afdeling Q. Den er i hvert fald læst af 1,5 millioner danskere. Ja. Og så kan man sige, der var jeg jo heldig, at jeg ramte tidsånden, fordi krimier og escape room og escape games var lige på vej op der. Og der er det jo så, at jeg har lavet et spil, som er et kortspil, og i sin form minder ret meget om 50 Clues, som Jeppe har lavet. Yes. Og som vi har snakket om. Vi har snakket en del om 50 Clues her i Papsnenser også. Det kunne jeg godt forestille mig, men ja. Det er også et fantastisk spil. Det er det. Og i øvrigt et, hvor jeg desværre ikke har en første versionsudgave, men kun en anden version prototypeudgave. Okay. Nå, men det skal jo ikke skille mig af Jeppe ad. Nej. Så jeg tænkte, okay, hvis vi nu laver et spil, så skal det kunne gå til Mars Market. Altså det skal kunne ramme supermarkedshylderne, og så skal det kunne blive langet over disken i 10.000 vis af eksemplarer, fordi brandet bærer det igennem. Altså allerede på det tidspunkt i 17-18, der går det jo op for mig, at der kommer så mange spil på Kickstarter, og så mange på Essen, at man kan faktisk ikke slå igennem på at lave et godt spil. Det er ikke det, der virker. Nej. Der er to ting, der virker, eller tre måske. Et godt distributionsnetværk, det får man kun, hvis man for eksempel er spilbræt.dk eller er Asmodee. Eller også så kan man have en virkelig, virkelig stærk brand til at bære en igennem, hvis man for eksempel er Lord of the Rings og laver Lord of the Rings Matador. Ja. Eller også så kan man have en virkelig, virkelig høj kvalitet i sine komponenter. Og der kunne jeg bare se, hvor stort et spring det havde betydet for Christian T. Petersen, fra han gik til Twilight Imperium og over til Game of Thrones. At løftet i komponenter og brækker og kortkvalitet, den var enorm. Så altså, hvis man kunne lave noget, der så lækkert ud, blev bordet et stort brand og var i mange butikker, så var der en mulighed.
Og det blev til et krimikortspil. Det er skarpt og meget entreprenant, ikke, at kigge på det på den konto. Det synes jeg, fordi jeg tænker, at mange spildesignere, så vil de sige, jamen, det handler om den gode idé, ikke? Og så sidder vi her og brygger på den gode idé, og det er perfekte spil, ikke? Og så er det. Men her der var simpelthen også der var et mål, der hed, det skal ud, og det skal ramme bredt. Ja. Og hvad gør man så, når man nu har udset sig brandet Jussi Asbjørn Olsen, og hvad hedder han? Han hedder Mørk, ikke? Hvad hedder han? Hans chef, crime guy, Karl Mørk, ikke? Han hedder Karl Mørk. Ja. Og siger, ja, det her brand, det vil jeg gerne have fat i. Det er jeg sikker på, det er du ikke den eneste, der har fat i Jussi Asbjørn Olsen, og hans udgiver har sagt, jeg har en virkelig god idé, som vi gerne vil hænge op på det her. Altså, jeg tænker alt fra strømper til krus til julealbums. Nej, men det er lidt ligesom at spille Warhammer. Altså, man skal helst være heldig, og så skal man vide, hvor man kaster sine terninger. Så jeg wieldede, og så lavede jeg charge, og så slog jeg nogle D6'er. Ja. Og jeg var så utrolig heldig, at jeg ramte med en 6'er. Og man kan sige, jeg vidste ikke, hvor heldig jeg var, men Jussi er et kæmpe legebarn. Altså, han gør ting, fordi han synes, det er sjovt. Og ja, det er en ret sjælden kvalitet, synes jeg, i mange mennesker. Der er rigtig mange, der gør tingene, fordi de skal. Men han er et menneske, der gør tingene, fordi det er sjovt. Ja. Og det vil sige, først så skrev jeg jo bare på hans mail. Og så fik jeg et telefonnummer med det samme. Og så ringede jeg til telefonnummeret og snakkede med hans assistent Elisabeth, som er blevet en virkelig, virkelig nær samarbejdspartner eller ven. Og hun sagde, jamen prøv at høre, send mig et slide deck. Ja. Og så byggede jeg et slide deck. Og så fik hun det, og så sagde hun, prøv at høre her, tag din cykel og kom ud til os. Og så en dag, da jeg havde afleveret barn om morgenen, så cyklede jeg de 350 meter mellem skolen og hans villa på Frederiksberg og ringede på døren. Og så gav han kaffe, og jeg tænkte, det skulle jo være sådan en snak på måske en halv time eller en time, hvor meget får man til at pitche et spil. Og så sad vi der i 4,5 time. Havde der været andre før? Ja, det havde der. Der havde været nogle forskellige store internationale konceptspil. Der var nogen, der ville have lavet Trivial Pursuit om Audi Q. Ah, sexet. Og så var der nogen, der ville lave Cluedo eller Cluedo. Ja. Men med samme regler og samme koncept, ja, ja. Med afdeling Q. Ja, så er det bare på med nogle Karl Mørk-figurer, som kan rykke rundt i et hus og se, hvem der bliver slået ihjel med The Poker i biblioteket. Perfekt. Total Nordic Noir, det er. Altså, hvad kan gå galt? Ja, hvis intet. Så 4,5 time? Så 4,5 time, ja. Er der nogen andre spildesignere, der vil sige, at du enten er meget skarp eller sygt heldig? Altså, det lyder helt, helt vildt, at man sender en enkelt mail, får et enkelt telefonnummer, og så lige pludselig så sidder man og pitcher 4,5 time til det, der vel grundlæggende er the main guy, og i hvert fald den person, som bestemmer om det her, har nogen gang på jord. Ja, det må man sige. Og det er bare et godt charge og ren held. Men altså, sådan er det jo med mange ting i livet. Det handler om at være heldig eller slå med mange terninger ad gangen. Perfekt. Ja. Og jeg vil også sige, altså jeg har også prøvet andre fantasyforfattere, og der er åbenbart, det er ikke så nemt at få lov at snakke med fantasyforfattere. Nej. Det er det altså ikke, desværre. Okay. Men så kan man sige, vi dykker en lille smule ned i spillet, fordi det er jo som sagt, det er jo lige præcis ikke Trivial Pursuit eller Cluedo. Det er et stærkt tematisk spil, ikke? Og igen, ligesom i, ja, ligesom du nævnte 50 Clues, ikke? Det er, at der er en sag, man skal opklare i ved hjælp af det her, eller faktisk, ja, der er jo to kortdæk, som man ligesom skal igennem. Kan du fortælle en lille smule om, hvordan spillet fungerer, og hvordan, ja, så kan vi tage bagefter, hvordan historien er blevet udviklet, fordi så tænker jeg, der må herr Adler Olsen jo også have været inde over. Jamen, det kan jeg godt. Der ligger faktisk en lille film, hvor Jussi selv forklarer reglerne. Den ligger på afdelingq.dk. Ved du hvad, vi laver et link til den, så kan folk i hvert fald finde den inden fra episodebeskrivelsen. Ej, hvor er det prægtigt. Det må I meget gerne gøre. Spillet er grundlæggende ret simpelt. Det er et du er selv helten i eventyret. Og det der er pointen er, at man tager et antal muligheder. Man tager tre muligheder for at løse en sag. Vil du snakke med din chef? Vil du snakke med vidnet? Eller vil du undersøge gerningsstedet? Og når man har valgt en af de tre kort, et kort med en illustration på forsiden, jamen så flipper man det, og så læser man en historie højt på bagsiden. Og den giver noget ny viden i sagen, og så giver den nogle nye spor.
Og så får man at vide, at du kan gå til side eller til kort nummer 13, 17 eller 18. Men der, hvor spillet er anderledes end en bog, det er, at de muligheder, man ikke vælger, bliver liggende på bordet. Så det vil sige, gradvist med at historien fortsætter, jamen så er der flere og flere muligheder, der åbner sig. Det vil sige, man kan godt være på gerningsstedet, undersøge det, og så på et tidspunkt vende tilbage for at tage snakken med chefen. Ja. Den mulighed er stadigvæk åben. Ja, lige præcis. Og det gør jo, at mulighedstræet for det her spil, det er meget stort, eller meget større i hvert fald. Men man skal stadig tænke sig om, for der er et dæk mere, og det dæk, det er et tidsdæk. Der er bogstaver fra A til Z på det dæk. Og tanken er så, at spillerne træffer et valg, og så flipper man, at tiden går, og ser, hvordan historien foregår udenom. Og på et eller andet tidspunkt, så løber bogstavdækket tør for kort, og så løber spillerne tør for tid, og så taber de spillet. Så man kan ikke bare rende rundt og starte slavisk fra det ene, og så gennemgå alle udspringene fra det ene træ, og så videre til det næste. Man bliver nødt til at tage nogle valg en gang imellem, og så også der at tage nogle fravalg. Præcis. Og man kan nå at spille cirka en tredjedel af spillet igennem. Altså cirka en tredjedel af locationsene når man i løbet af et spil. Okay. Det lyder, ja, igen, lidt eller 50 clues, men nu har jeg har jo set videoen, hvor I så færdigt, det er jo et super enkelt setup, og jeg som gammel svær trolddomsspiller, så føler jeg også, det går lige hjem. Jeg kan sagtens se træet, og mulighederne folder sig ud, udover at man ikke behøver at sidde med helt så mange fingre bagom. Man må godt gå tilbage. Det er lovligt at gå tilbage. Og hvordan det plot, den første sag i projekt Q, den hedder Vanvid. Og hvordan er den opstået? Jamen altså, alle forfattere skal jo skrive om sig selv, og det gjorde jeg også. Jeg har en virkelig mærkelig onkel, eller rettere, jeg har ham ikke mere, for han er død. Men han havde været indlagt på psykiatrisk hospital det meste af sit liv. Og på et tidspunkt begynder jeg at spørge mig selv, hvorfor han er blevet ganske vanvittig. Og det går op for mig, at neden under Frederiksberg Hospital tilbage i 60'erne, der har man lavet forsøg med LSD, hvor man simpelthen har spærret ham og 500 andre danskere inde i kældrene under Frederiksberg Hospital og givet dem LSD for at behandle alt muligt. Hvis de var stammer, eller de var depressive, eller hvis de havde krigsskader, eller hvis de ikke kunne sove om natten, så låste man dem bare ind i et kælderrum og gav dem LSD. 10-dobbelt dosis op til 26 gange. Bum. Ja. Og der starter historien om vanvid, nemlig hvad nu hvis min onkel, han havde besluttet sig for at hævne sig over den her forbrydelse, der er gjort mod ham. Og det er sådan set, det er anslaget til historien, og så kører den derfra. Okay, så det er dig, der har, du har ligesom sat alt det spiltekniske op, du har fundet plottet. Hvordan kommer Jussi Adler Olsen ind i det her, udover at han ligger brand og Q til? Jamen altså, det gør han for så vidt der, hvor han begynder at spare på historien. Yes. Det Jussi kan, er jo at kigge sit univers igennem og forstå sit univers og teste spillet og give feedback på det. Og der kan man sige, der er han rigtig god i at styre sine karakterer igennem. Så han har en ret dyb forståelse for nogle ret fede karakterer. Altså de af jer, der ikke har læst Jussi, og det vil sige, at jeg har lavet virkelig, virkelig, virkelig tung research. Der er ingen brætspillere i brætspilsmiljøet, eller i hvert fald ganske få i brætspilsmiljøet, der har læst hans bøger. Men succesopskriften, hvis I spørger mig om, hvad Jussis bøger kan, så er det, at det handler om den lille mand, som hvad skal man sige, udjævner en uretfærdighed. Og det er et utroligt stærkt univers. Men folk er jo så detektiver, spiller også detektiver her, og prøver ligesom at komme bag ved sagerne. Det er lidt ligesom Olsenbanden. Bare på den anden side. Der var endnu et stærkt brand der. Ja, men altså, på den måde rammer det den danske folkesjæl rigtig godt. Og for de af jer, der ved, at krimi er enormt store, det er den mest solgte boggenre i Danmark, par excellence. I ved også godt, der har kørt den her Scandinavian noir-bølge, som også er blevet omsat til film med Broen og lalala, så videre, ja, så videre. Forbrydelsen, og, ja. Forbrydelsen, og der gør Jussi det, at han egentlig går ind og skriver en pastiche eller en parodi på det. Altså, det tror jeg ikke, at
Det er der ikke så mange, der sådan ligesom har spottet, men han går ind, og så laver han altid antihelte. Alle hans figurer, blandt de her hovedpersoner, de er antihelte. Så det vil sige, hovedpersonen er sådan en gammel, meget dygtig politimand, som ingen kan holde ud. Så han kan simpelthen notorisk ikke samarbejde med nogen. Hans bedste ven i den her, i det hele taget, er lam og ligger i sin seng, og i virkeligheden så er det ham, der sidder og løser alle Karls sager, fordi han er lam, og han har ikke så meget andet at lave, så det eneste han egentlig laver, det er, når Karl kommer hjem og snakker med ham. Og det er sådan et meget fint billede på, at hele hans karaktergalleri, de er simpelthen antihelte. Ja, og det er jo lidt sjovt, ikke, fordi netop når man tænker, at det er jo så de karakterer, som folk skal tage på sig i den her sag. Og så skal man jo, så det der med, hvis man gerne vil have noget, der ligesom er sådan lidt mainstream, har folk lyst til at spille nogle karakterer, som er sådan lidt, ja præcis, antiheltene. Vi kan jo ikke alle sammen være sådan nogle play-to-lose-rollespillere, som elsker den slags drama. Nej, absolut ikke. Men altså hold fast i det her med, at man vil opleve det, altså hvis man ikke er hardcore gamer, men bare gamer, og vil opleve det som en historie, man læser. Altså der er ikke ligesom i 50 Clues, jeg vil gerne udvikle en maskine eller en game-mekanik, som ikke fandtes i forvejen. Og det er jo så det, jeg har prøvet på, altså et gådespil, som kører på tekst, er rent tekstbaseret. Ja. Det Yuzi kan i sit univers, som jeg har prøvet at lave en transfer af, det er, at han skifter. Han skifter mellem noget, der er meget grusomt, altså sådan noget med at putte folk ned i bladhakker, eller knuse dem under roer, eller et eller andet stil. Ikke? Ja. Og så giver han folk et grin. Så det kører simpelthen grusomt grin, grusomt grin, grusomt grin. Og det er utrolig sjovt at skrive scener med antihelte. Altså det kan være meget, meget morsomt. Fordi alle de her hovedpersoner er på forskellig vis utrolig socialt handicappede. Og det er meget morsomt at sidde og skrive selv, og det er meget sjovt at læse. Ja, tydeligvis jo. Det har tydeligvis noget, der fungerer. Okay. Men altså, målgruppen her, dem der skal sidde og samle det her op, det, siger, det er ikke hardcore gamer, det er i højere grad Jussi Adler Olsen-fans, yeah. Og fans af universet. Ja, yeah, det er det. Og det vil sige, at målgruppen er den samme, fuldstændig identisk til den målgruppe, som køber Jussis bøger. Og det vil sige, at vi skyder efter typiske 65% af kvinder, og hovedparten er over 50. Ja, jeg vil sige, hvis nu vi snakker med min medvært Morten, så er det alligevel ikke, det er ikke der, han henter flest af sine kunder til spil ned i Farve Cigar, for eksempel. Nej, og det er godt set. Men problematikken ved at ligge i Farve Cigar er, at der ligger i forvejen cirka 3.000 spil. Ja, plus minus. Så hvis jeg solgte til gamerne, så ville jeg aldrig nogensinde kunne lave den anden målgruppe. Nej. Altså, det, kanalen er helt forkert. Og vi er tilbage til det der med, at det skal være et stærkt brand, men det skal også være distribueret rigtigt. Ja. Så jeg vil meget hellere ligge ved siden af en Yuzi-bog i Bog og Idé til juletid, end jeg vil ligge i Farve Cigar ved siden af, ja, af Lord of the Rings. Ja. Eller, ja. Jo, og man kan sige, vi snakker også nogle gange, hvad et brætspilsoplag er, ikke? Og netop hvis man vil op og lave en blockbuster, der skal ud og være i hver en bog idé, så er det jo en helt anden størrelse end et, ja, du nævnte selv før, Kickstarter, et Kickstarter-oplag på 1.500. Ikke? Jo. Den målgruppe, hvor meget har du testet på krimilæste kvinder over 50, altså hvad siger de, når de har prøvet spillet? Jamen altså, det første jeg gjorde var at teste det bare på demografi, altså hvor meget tid bruger du på at læse krimier og spille spil, ja. Og fandt ud af, at der er sådan grundlæggende, der er nogle mennesker, der kun spiller spil, der er nogle mennesker, der kun læser krimier, og så er der en gruppe, der overlapper. Og det, der er det fede ved de her krimilæsere, er at de er parat til nye oplevelser, men de vil gerne føle, at det er til at gå til. Ja. Så jeg skrev jo ud og spurgte folk, hey, jeg er ved at lave det her spil, kunne I tænke jer at være med til at prøve det? Og så var der, så kom der henvendelser. Ja. Og der fandt jeg simpelthen mennesker, som slet ikke er superbrætspillere, men som bare elsker Yuzi. Og så begyndte jeg at sende dem prototyper, og samle sammen med feedback, og nye prototyper, forbedringer, feedback, og nu vil jeg sige, at det har været testet med 350 personer. Bum. Det er da også,
Det vil sige, det er måske mere end det gennemsnitlige brætspil. Ja, fordi det er 350 forskellige. Ja. Altså tanken med spillet er jo også, at nu kommer det. Ja. Og hvis det virker, og jeg er glad, så kommer der en toer. Og en treer. Selvfølgelig. Og en fire. Fordi vi ved jo, at Jussi har lavet 10 bøger. Så han skal vel også lave 10 brætspil. Det tænker jeg. Det vil alt andet vil være fjollet, ikke? Jo. Der må være lidt ordentligt tingene her, ikke? Ja, præcis. Det skal der følges af. Det skal du bare indhente ham. Fedt. Og så tanken er, som, altså, nu sidder vi her og snakker lige post-Halloween. Det har jeg også tænkt godt ind, at ja, der er julesalg for øje. Kan du fortælle lidt om, fordi du har ikke udgivet det her selv, vel? Det har du gjort i samarbejde nogen, og der er du jo en stor spiller. Det er jo, du har jo politikken i ryggen, og politik, det er ikke sådan, de er ikke på min, sådan, spiller meget på min radar, når det kommer til brætspilsudgivelser ellers. Så kan du fortælle lidt om, hvordan det har været? Ja, det kan jeg godt. Jeg kan starte med at sige, at de for eksempel har udgivet Sigurd Barrés spil. Ja, jeg sad også og overvejede, måske om der var der nogen... det er nok... Jeg faldt over noget, som også var noget børneagtigt noget, men, ja. men stadigvæk. det er ikke deres hovedområde. Nej, men de har alligevel formået at sælge et sekscifret antal af Sigurd Barrés Danmarks historiespil. Og det synes jeg, man skal tage hatten af for. Det er et stærkt brand. Det er et stærkt brand, og det er en stærk distributør. Og så kan man snakke om alle mulige andre ting, men hvis det er det, kunderne vil have, så er det kunderne vil have. Og man kan sige, at hvis man har et spil, som man gerne vil hedde boghandler, så er politikens forlag nok heller ikke, de har nogle kontakter derude. Altså hvis man vil have noget, der kobler sig op på Jussis brand, så er det også et godt sted at gå til hans forlag først. Ja, også en god idé. Altså, og der vil jeg sige, at de har taget utrolig godt imod mig. De har taget rigtig godt imod mig, og det er simpelthen det er jo simpelthen sådan, at det første møde, vi holdt, det holdt jeg med den administrerende direktør, Lene, og med markedsføringschefen, kommunikationschefen, produktionschefen, deres chefredaktør og deres chefspildesigner. Bum. Og det var så meget heldigt, at jeg havde Jussis PA Elisabeth med ind, fordi ellers så tror jeg muligvis, at jeg var blevet meget overvældet. Nu blev jeg bare overvældet. Hun kendte dem i forvejen. Ja, altså politikens forlag er både en meget, meget gammel og en meget erfaren virksomhed, så det, at de stiller op med hele deres ledelseslag stort set, ja, viser jo, at man bliver modtaget med åbne arme. Det vil jeg sige. Okay, ja, men det er sådan, igen, hvis man, de kan jo også godt, de ser jo også business i det, de kender Jussi, og de kender hans salgstal, så de tænker, og hvis det er noget som han jo, jeg på den måde har blåstemt, så tænker jeg også, at det er der sådan noget, der får PR, og også dem, der skal shippe units til at spidse ører. Ja, absolut. Okay. Og på den måde har det været sjovt. Man kan sige, at det, jeg tror, bliver det vigtige for det her samarbejde fremadrettet, det bliver evnen til, altså både deres og mine evne til at kunne bygge en international distribution op. Ja, jeg skulle lige til at spørge, fordi du nævnte selv 52 lande, ja, som bøgerne er solgt til. Ja. Så ville det jo også være fjollet ikke at sende ud i hvert fald en 40-50 af dem også, hvis man nu har et spil, der er en succes. Det må man sige. Og man kan sige, at nogle af sprogene er meget små, ikke? Fordi Jussi er et legebarn, så når han får tilbudt for eksempel 400 euro for at sælge royaltiesene til sin bog i Azerbaijan, så, altså, så er det ikke for én bog, vel? Altså, så er det royaltiesene for hele serien, ikke? Altså, og det gør man jo altså kun, hvis man er et legebarn. Ja. Og det må man sige, altså der er han virkelig en fantastisk menneske at arbejde sammen med. Han er utrolig kreativ, meget, meget intelligent, og har en fantastisk evne til at gå ind i noget fuldstændig, fuldstændig dedikeret. Ja, og jeg tænker også, altså, men også at han trods alt går ind med en kritisk sans. Jeg kan huske for eksempel, der var noget utilfredshed, da de blev filmatiseret nogle af hans bøger første gang, hvor han var noget utilfreds omkring valget, så han er jo ikke sådan en, der sådan, han sælger jo præcis ikke sit brand til hvad som helst, og har en føling med de ting, der er derude. Ja, så altså, han har et utroligt skarpt blik. Altså, hvis man laver en fejl, så han sidder der med det samme. Altså, med det samme. Han har også været gammel direktør for en tegneserieforlag. Altså, så han ved godt, hvad forlagsbranchen handler om. Han ved godt, hvad det vil sige at være chef. Og han ved godt, hvor vigtige regnskaber og fejl og markedsføring er. Altså, det skal bare sidde i skabet. Det skal bare være perfekt. Yes.
Men som sagt, jeg tænker, at du, en af dine ambitioner for spillet kunne være at få det sendt ud til nogle af de andre markeder, hvor bøgerne også er ud, ikke? Jo. Og der er en, altså man kan sige, der er to spor for udvikling eller kommercialisering eller markedsføring herfra. Det ene spor, det er selvfølgelig at lave flere nye. Ja. Altså at lave en 2'eren, 3'eren, 4'eren, 5'eren, 6'eren. Forudsætningen for det virker er selvfølgelig, at det første er spilbart og bliver sådan nogenlunde modtaget. Altså nu er det kommet på gaden, når I hører det her. Yes. Men vi sidder jo aftenen inden 1. november her, hvor spillet kommer den 2. november. Yes. Hvad skal man sige, det er med nogen anticipation eller sådan noget. Du er lidt spændt. Det er nogen spænding, man sidder med her i dag. Men altså, hvis det virker, så kan der komme en 2'er, en 3'er, en 4'er, fordi maskinen er stærk nok, så længe nogen kan finde på fede krimihistorier, så kan det lade sig gøre, ikke? Og jeg har jo allieret mig med nogle rollespilsforfattere, så jeg tror, at en gruppe rollespilsforfattere, sådan jeg satser på et fint lille team, kan få skubbet nogen ud over markedet. Ja. Så det er den ene måde, det er at lave flere episoder, og den anden måde, det er simpelthen at følge Jussis popularitet rundt i Europa til hans distributører, hans markeder. Og det er sådan, at det sted, hvor han sælger allerbedst, det er i Tyskland. Ja. Det er simpelthen sådan at gå rundt i Tyskland, for nu at citere forlægschefen, det er som at gå rundt sammen med en Hollywood-skuespiller. Altså alle stopper ham og vil have autografer og hilser på ham, og han har mødt forbundskansleren, og altså det hele kører for Jussi i Tyskland. Ikke? Han taler ikke særlig godt tysk, men han taler meget tysk. Og det tror jeg er sådan noget, som åbner tyskernes hjerter for ham. Altså, Rygterne ved, at tyskerne faktisk også ret godt kan lide brætspil. Så, ja, det har jeg hørt. Det er et meget godt, jeg tænker, det er et godt match. Og de andre markeder, han er stor på, det er Holland, det er Polen, det er Sverige, og det er Norge. Og så kan man sige, de har jo det til fælles, at det er vores nære markeder, og de er til at komme ud i. De er til at forstå, og vi har i hvert fald mindst en distributør, der er rigtig stærk i de markeder. Så altså, der ligger en tanke i simpelthen bare at følge ham ud på hans markeder. Ja, spændende. Men indtil videre, så handler det om at se, hvor meget vanvid kan få i ryggen her til at starte med, ikke? Jo. Yes. Og ja, igen. Nu sidder vi her meget kort tid før. Hvad er din tanke, altså hvor spændt er du? Det her, det er jo sådan set din brede debut som brætspilsdesigner eller spildesigner. Det er først nu, at der er noget, som ikke er lukkede firmaer og lukkede arrangementer. Altså, det må også være lidt spændende. Jamen, det er da vildt spændende. Det er meget, meget spændende. Altså, der er også meget på spil. Altså jeg har jo lagt nogle penge i og nogle timer i, ikke? Og hvis jeg nu bare siger umiddelbart, har udviklingen jo kostet 60-cifret antal tusind, ja. Og jeg kan også afsløre, at der ligger også der ligger mere end 2.000 timers arbejde. Og man kan også sige, hvis etteren den sælger, som vi forventer, så bliver jeg ikke forgyldt. Det vil jeg afsløre. du trækker dig ikke tilbage på baseret på første historie i projekt Q. Nej, altså så skulle jeg nok bare være blevet ved med at blive ungdomsskolelærer. Altså det havde været bedre. men altså det er jo lidt som at købe en lodseddel, ikke? Og jeg satser jo lidt på, at jeg har anklet min knights rigtigt og kan charge det rigtige sted hen og slå tilpas mange sekser til, at jeg charger igennem og rammer de der tyskere, der står nede bagved, ikke? Jo. Altså det er jo tanken. Ja. Og så tænker jeg også, altså hvis man nu sidder og nu har lavet en spilmekanik, en engine, hvis grundmekanikken her, den viser sig at fungere og rammer det boglæsende publikum, så tænker jeg også, at så må der vel også ligge noget, som godt kunne gå ud over Jussi Adler Olsen-bøger. Altså du sagde selv, du har fat i fantasyforfattere og sådan noget. Det kunne vel også godt lure i baghovedet, at man kunne køre maskineriet ud over nogle andre ting. Ej, hvor er jeg glad for, at du spørger. Altså noget af det, der ligger i det her med at være læringsspildesigner, er, at man altid går ind i et felt, man skal formidle på feltets præmis. Altså hvis man for eksempel skal lave et spil, der formidler en strategi, nu er vi over i Works igen, ikke? Ja. Eller forandringsledelse, eller noget tung forskning, så skal man gå ind i dets præmis.
Og præmissen for at gå ind i en bog har for mig været at skrive en historie, der er så tæt på en en-til-en oplevelse af bogen. Ja. Altså fuldstændig en-til-en. Ikke? Og i Jussis by er også bygget sådan op, at man følger hovedpersonen i et kapitel, og så følger man forbryderen i det næste kapitel. Yes. Og så skifter man mellem forbryder og detektiver, forbryder og detektiver, forbryder og detektiver, og det er den samme mekanik, der ligger på de her tidskort. Yes. Men hvis man kan gøre det med én bogserie og få nogenlunde succes, så kan man bedre snakke med den næste forfatter og sige, hej, jeg lavede den her spil over den her bogsæt. Jeg tænker, du synes ikke, du er en dårligere forfatter. Det synes du vel ikke selv? Nej. Så hvad med, at vi prøver at lave et spil til dig? Det kunne måske også være fedt, og du kan se, jeg har solgt x eksemplarer på x markeder. Så hvad siger du? Altså, næste salg bliver nemmere, men jeg tror, altså, det tunge i den her proces har ikke været designspillet. Overhovedet ikke. Nej. At jeg vil tro, at jeg har brugt sted mellem en halv og 1% af min tid på at lave spildesign. Cirka. Og det er bare... Ja, igen. Altså, bare, det var engine'en, ikke? Jo. Så har det selvfølgelig taget noget tid at skrive 100 tekster. For der er 100 tekster nede i kassen. Men altså, det er, hvad det er. Det tager jo ikke længere tid, end det tager at skrive en novelle eller sådan. Nej. Det har taget lang tid at lave setup'et. Altså... Og her, altså dem der tænker, okay, jeg laver lige et brætspil, og så får jeg det lige fikset, og så snakker jeg med en distributør og sådan noget, altså det er faktisk et ret stort arbejde, og man kan ikke lige se, hvor arbejdet nødvendigvis ligger. Nej. Men altså, da jeg skulle finde tegnere, så slog jeg et opslag op på, I ved, Upworks og Fiverr og sådan noget, hvor jeg scopede, jeg skal lave det her spil, jeg har det her projekt, jeg skal bruge 60 tegninger. De må max koste så så mange euro per tegning, og jeg skal kunne levere det så hurtigt. Og så fik jeg 125 henvendelser. Ja, så kan du bruge nogle timer på det. Så sad jeg med 125 portfolio, ikke? Ja. Og efter et stykke tid, så sad jeg tilbage med 20. Ja. Og de her 20 skrev jeg så ud til at spørge, hej, har I lyst til at lave en on-spec-opgave? Og der fik jeg hjælp af den berømte Palle Schmidt, tegneren, til at hjælpe mig med at snakke med de her kunstnere, fordi det var jo ikke, ja, det skal man lige lære også, ikke? Ja. Men jeg gav dem simpelthen en testopgave, og sagde, I har til i morgen, lav noget, I ville kunne lave for x euro, altså noget, der er sammenligneligt med det, vi sidder med den anden. Og altså bare det der med at have kontakt med 20 tegnere, som alle sammen stiller spørgsmål, og de bor jo i, altså de bor i Ukraine, eller USA, eller New Zealand, eller de bor jo over hele verden, ikke? I forskellige tidszoner. Så faldt jeg 4 ud af de der 20, der satte jeg så de 20 tegninger ud, og så spurgte jeg 50 mennesker, hvem er den fedeste tegner? Ja. Og så valgte jeg 4, og sagde, prøv at høre venner, nu er I 4 i de fedeste tegnere. Nu får I xx antal euro, en fair betaling, for at lave 4 character designs på de her 4 hovedpersoner i spillet. Og så gjorde de det. Og da jeg så havde dem i hånden, så spurgte jeg 100 mennesker, hvad er den fedeste tegnestil? Ja. Ja, og så havde jeg en tegner. Yes. Jamen igen, altså benarbejdet, der ligger derude, ikke? Altså, der, det her spil, det har været igennem nogle fokusgrupper. Jo, og så kan man sige, så tænker man, okay, men det lyder som om det tog lang tid. Hvad gjorde du så med en art director? Og der gjorde jeg det samme. Ja. Der startede jeg ikke med 125, for der er lidt færre art directors derude. Der startede jeg med 25, og så skar det ned til 5, og så gav dem en betalt prøveopgave, og så vurderede deres arbejde. Men, okay. Men stadigvæk, 25 mennesker er også mange at snakke med. Helt sikkert. Okay. Amen, igen, jeg tror, altså, der er mange, vi har lyttere, der er spildesignere, vi har også lyttere, der ikke er spildesignere. Jeg tror, altså, mængden af tid, der går i det, og så særligt det der med, hvor man selv er så meget hands-on, som du har været, ikke? Hvor man ikke bare, ja igen, du siger 1%, ikke? Du har ikke bare afleveret et spildesign og sagt, så kan I bare smide et bogtema ned over det her, og så køre med det. Det er, hvornår i processen er det her i forhold til, hvornår du har snakket med politikken og været i gang? Altså er det her noget, som du har taget efter, at du havde en aftale med politikken om distribution og tryk og alt den her? Nej, det ville jo have været for nemt. Altså, enten er man heldig, eller også er man ikke heldig. Man bliver nødt til at stole på sit held, fordi ellers kan man lige så godt lade være. Ja. Altså, i 16 fik jeg ideen. I 19 tog jeg kontakt til Jussi. Det tog et halvt år at forhandle kontrakten på plads. Og det var egentlig, vi skulle nok bare have sat os og drukket whisky. Men nu kom der andre ting ind over, så det tog et halvt år. Så tog det et halvt år at designe spillet i en første udgave. Og der mener jeg altså bare en simpel prototyp. Jeg havde Malik Hyltoft ind over, fordi han har jo lavet Fusion,
Der står ikke noget tilfælde, at jeg har pallet med League med ind over. Til de, der kender Fusion, kan nok høre, at jeg har desværre ikke en første udgave prototype af Fusion, men jeg vil virkelig gerne have det. Så vi startede i 19 med at tage kontakt til Yushi, og så i sommeren 20, så var den færdige prototype der, og så gik vi i gang med at teste. Og så gik der jo corona i det, og det gør det jo lidt vanskeligt at teste brætspil, så vi gik over til at teste digitalt, og det er ret vanskeligt at teste et kortspil digitalt, fordi det er inden Tabletopia bliver rigtig stort. Ja. Så det vil sige, teknologien var ikke rigtig på plads, og det tog lang tid at lave edits i kort og sådan noget på det tidspunkt. Men det gik hverken værre eller bedre, end at det er Yushi, der trækker os med ind til politikken. Okay. Jeg går ud til Yushi og spørger Yushi, jeg har det her projekt, og vi laver det, og det bliver pis fedt, og jeg har brugt 1000 timer på det. Det var dengang, jeg kun havde brugt 1000, ikke? Ja. Så kørte vi. Og finder så på et tidspunkt ud af, at måske er det, der skal ske, måske er det i virkeligheden at få et forlag ind over. Fordi det, politikken har gjort for Yushi, er jo, at de har sikret distribution på alle hans bøger i hele verden. Ja, der har de kontakterne, ikke? Og i forhold til oversættelser og det hele, ikke? Det er jo, der er det, der har de den store spiller, ikke? Lige præcis. Og de har netværket på plads, ikke? Men de har også været rigtig gode til at snakke med distributører internationalt, til at lave reklamekampagner, til at være editors på hans ting. Altså, de er et team. Altså, når man køber sig ind i det forlag, så køber man sig ind i 25-mands kompetencer. Ja, fedt. Og så har de taget dine mange tusind timer og lyd. Og nu er der et spil ude. Det er der. Hans Peter, tillykke med det. Jeg glæder mig til. Nu har jeg jo som sagt, jeg har jo set Yussi forklare reglerne. Jeg tænker det til at gå til. Og jeg kender sjovt nok en del folk i målgruppen, som læser Jussi Adler Olsen krimier, så hvis ikke, jeg tænker du har en god julegave på. Og igen, man kan sige, kontra nogle af de andre, ikke? Det er jo et spil, som kan spilles analogt, ikke? Man behøver ikke, det skal ikke kobles op på en webside eller sådan noget, ikke? Det er meget i den fysiske bogs ånd på en eller anden måde. Ja, det må man sige. Jeg håber, det virker, og jeg håber, folk bliver glade for det. Jeg tænker på et andet tidspunkt, når nummer to kommer, så følger jeg vel lige op, Hans Peter, og hører, hvordan det er gået med det første. Men du skal have mega meget held og lykke med vanvittet her fra Paps Nenser. Tak skal du have. Og med det er vi nået til enden af denne episode af Paps Nenser. Find links til vanvid. Et projekt Q-mysterie og andre spil, vi har snakket om på papsnenser.dk eller papsko.dk/podcast. Husk, du kan støtte papsnenser på tier.dk, så kan du være med i lodtrækning næste gang, vi udvælger en lytter, der kan vælge indholdet af en bonusepisode, som er gratis for alle. Hver en krone for tier bliver brugt på hosting, bedre optageudstyr og promotion af brætspil som hobby. Du kan finde papsnenser på Apple Podcast, på Spotify, på Podimo, eller hvor du ellers henter din podcast, og så er vi også på YouTube. Med mig i studiet i dag var Hans Peter Hartsten. Paps Nenser er produceret af Bo Jørgensen, Christian Beckmann og Mike Ditlevsen. Mit navn er Christian Bak Petersen, og på vegne af Paps Nenser skal jeg ønske jer god fornøjelse med mere ny Nordic Noir.